Så er der medisterpølse. Den tækker stadig. Jeg laver sådan en ekstra. John venter på bedre tider video i aften. Der kom YouTube-penge. Der er altså ikke så meget at sige. Det er så bare skal frem til, når det er fredag nu. Jeg skal frem til torsdag. Torsdag morgen kommer min førtidspension, og så skal jeg vente til fredag. Og så få betalt regningerne. Så må jeg ikke bruge flere penge på den der kasse. Det har jeg brugt langt over 1.500, tror jeg. Den er kun faldet med 16 kroner. Så må jeg ikke bruge flere penge nu. Resten af året, fordi så kan være, måske den falder afdraget falder med 100 kroner til januar. Og jeg skal betale restskat fra januar. 1250, 10 gange 1250. Så godt på 100 kroner ekstra om måneden. Jeg har kun 2.000 tilbage endnu. Så må det ikke lige snart. Det er noget sådan et mål med lidt ekstra ud over siden. Så det er fint nok. Skal være sådan her. Som et mål ris med en top på. Og så lidt ekstra, der lige falder ud over. Og det er fint nok. Skal ikke have tomate på, ikke brun sovs. Den der med distapølse smager godt. Den smager så lidt gammel og harsk. Den er trådt, den er gammel allerede, da jeg købte den. Dato tilbud, så. Så det skal man ikke proppe i fryseren i 10 måneder eller sådan noget. Så det kan jeg spise. Så lad os bare spise der 3 pakker tilbage. Så jeg køber sådan en harddisk på fredag. Sådan en ekstern harddisk på 5.000 gigabyte. Lad os spise. Gå lige ind med det her, så jeg ikke taber og armene ind langs siden her. Lad os spise. Så jeg vil lige læse noget mere om lithiumbatteri. Ikke nødvendigvis, men det var det, jeg var ved at lave. Så klokken er jo kun 4:15 eller sådan. Smager ikke så godt. Gister pølse, men jeg kan nok spise den. Det er rigeligt, rigeligt ris. Det er bare sådan en billig medister. Netto har haft, tror aldrig, den har smagt godt.
Så jeg har taget 4 kilo vov, så på sikker, så jeg har købt noget som helst.